Jeg synes, det har været en fantastisk uge, det her. Jeg synes, det har været så fantastisk at se, hvordan Gud han har mødt mennesker på forskellige måder. At han har mødt mennesker, der hvor de har haft brug for det, der hvor de har trængt til det. Han har helbredt mennesker, han har sat mennesker fri fra forskellige ting. Og jeg kan ikke sådan se ud af forsamlingen, hvor mange der er blevet frelst i den her uge. Men jeg er sikker på, at der er nogen, der er blevet mødt af Gud, så de har set, at de har brug for Jesus. Og jeg vil bare tilslutte mig Lises ord der med, at det er simpelthen vigtigt at læse Bibelen. Fordi at nu har vi haft en mega fed uge her, og så flyver man højt på den i 2 dage, 3 dage. Men hvis du virkelig vil have et møde med Gud og have inderligt fællesskab med ham, så begynd at læse i Bibelen hver dag. Det jeg finder ud af, jeg snakker med rigtig mange unge, som kæmper med troen og sådan noget, og rigtig tit så finder jeg ud af, at det egentlig handler om, at de ikke læser i Bibelen hver eneste dag. Og det kan måske lyde som hårdt arbejde, men bare start med et lille stykke og gør det sammen med andre. Hvis du virkelig vil fortsætte med at lære mere om Gud, så læs i Bibelen. Og den her uge, det skal ikke bare være i den her uge, at vi har vækkelse i Skjern. Jeg har hele tiden bedt for, at det her det skal være starten på det Gud han vil gøre i Skjern. Og at greater things have yet to come, som vi har sunget som den første sang hver aften. Så jeg tror på, at vi som ønsker at følge Jesus, at vi skal fortsætte på den måde, som Gud han vil. At vi skal, altså i det kald, som Gud han har for vores liv. Måske skal du fortsætte med os at hjælpe folk gratis i hus og have. Invitere folk hjem til dig. Bed for syge. Snak med mennesker om Jesus. Fortsæt med det, fordi at det her det er bare et projekt. Det er bare et telt. Men det er Gud, der bruger mennesker. Han bruger så også i det her tilfælde et telt, så det ikke bliver våde. Men det er mennesker, han bruger. Gud han er ikke så afhængig af sådan et projekt her. Så lad dig bruge i hverdagen og læs i Bibelen og søg ham. Fordi når du læser i Bibelen, så vil livet komme. Og han vil fylde dig mere, hvis du åbner dig for ham og beder til ham, imens du også læser Bibelen.